Jeg er her for at gøre en positiv forskel. Det er derfor, jeg er født. Det er derfor, jeg er her. Og det gælder os alle sammen. Alle sammen. Hver eneste af os, der er til stede her, vi har en form for bestemmelse. Altså, vi har noget at bidrage med. Når jeg for eksempel tænker på mine børn, jeg har 3 børn, jeg har min datter Ayo på 21, og jeg har Oliver, der fylder 6 her til december, og jeg har lille Norm, som er 3,5. Når jeg tænker på deres fødsler, så kom de til verden og var omgående til stede med en helt særlig kvalitet. Ikke også? Man kan ikke sige, at den ene kvalitet var bedre end den anden. Det var bare forskelligt. Det var fuldstændig unikt og fuldstændig fantastisk. Ikke også med den atmosfære, den tilstedeværelse, den bevidsthed, som på en måde fyldte rummet. Ikke også sådan et lille bitte menneske der, som fylder et helt rum med sin energi, med sin atmosfære, med sin udstråling, ikke også? Og med nogle babyer, der er der bare noget sådan fuldstændig blødt og mushy, kender jeg det. Og for nogle er der sådan en livskraft, og for eksempel min lille Norm, da han blev født, og jeg tænkte, hold op en kraft, ikke også? Altså, wow. Der var en og det kan man jo mærke nu, også mens han er 3,5, og han har simpelthen så meget energi som hele Superligaen til sammen. Glad i låget. Fuld kraft frem. Og min datter Ayo, som bare var fuldstændig klar. Altså, da hun blev født, hun åbnede bare øjnene. Ikke noget med at regle eller noget, men hun åbnede bare øjnene, og så kiggede hun. Og så hvis vi alle babyer er fuldstændig forskellige, der er noget, der er helt unikt. Man kan jo ikke sige, det er deres personlighed eller deres jeg, vel, fordi de har ikke noget endnu. De har ikke nogen erfaringer, de har ikke nogen selvbevidsthed, de har ikke nogen idé om deres eget udseende, eller om de er født taber eller vinder, eller der er ikke noget. Der er ingen selvtillid, der er ingen selvværdsfølelse, der er ikke noget som helst. Der er ingen selvrespekt, der er ingen selvagtelse, der er ingen noget som helst andet end ren væren. Og den rene væren er forskellig. Altså på et plan, så er væren, men der er noget, som er fuldstændig unikt ved hver eneste barn. Der er en speciel sammensætning af noget klart, noget fredfyldt, noget kærligt, noget venligt, noget meningsfyldt, noget frit, noget glædeligt, noget vitalt, noget begejstret, noget kraftfuldt, noget ekstatisk, noget blødt, noget stærkt, noget. Yes. Og ved hvad? Det er, hvem vi hver især er. Og vi er født til at dele lige nøjagtigt det. Altså de unikke, essentielle kvaliteter, altså den der fuldstændig unikke tilstedeværelse, presence, vil de høre. Vi mangler samtidig lidt nogle ord på dansk. Yes. Men det der fuldstændig unikke, som vi oplever i dets reneste form, når vi bliver født, det er der stadigvæk. Yes. Det er der nu. Uanset hvor fucked up vi ellers måtte føle, at vi er efterhånden. Ikke også? Efter 20, 30, 40, 50 år. Det er vores oprindelige ansigt. Det er, hvem vi dybt set er. Det er der endnu. Når vi kommer i kontakt med det, så begynder livskvaliteten at vokse. Så begynder glæden at vokse, meningen, inderligheden.
sagtens. Og jeg tror, vi er her for at dele det med hinanden. Som Jung så smukt sagde lige før han drog sit sidste så godt timet. Jeg tror, vi er her for at tage lys for hinanden, sagde han. Det tror jeg også. Men for at vi kan dele det lys med hinanden, så er vi nødt til at komme ud af form. Vi er nødt til at komme hjem, ikke også, til den oplevelse af vores egen dybeste væren. Vi er nødt til at genopdage det, at genfinde det. Og det har været der hele tiden, det er der stadigvæk. Og det er det, som er fuldstændig intakt. Det er det, der aldrig har fået en ris i lakken. Det er det, der aldrig har sat skade. Det er det, der aldrig er blevet traumatiseret eller har lidt overlast dybest set. Det er sindet, det er det selv, det er det jeg, vi har opbygget ovenpå eller uden omkring. Det er det, der har taget form, som også har taget form af de skrammer, vi har fået. Det er ikke, hvem vi dybest set er. Vi er noget, der er meget, meget dybere.